Nu sidder vi lige på værelset. Det er den sidste dag, eller i morgen er det rigtig den sidste dag. Men i dag der har vi været på rundtur. Vi har nemlig været hele vejen inde ved Tower of London og på Tatamodden Museum, hvor jeg købte en bog. Ej, vi skal lige starte forfra. Nu sidder vi lige på vores hotelværelse efter en lang dag, en god lang dag, hvor vi har været på rundetur selv på egen hånd. Vi har virkelig klaret det godt. Og så har vi været hen og besøgt Tower Hvad hedder den? Tower of London. Tower of London. Og den der bro. Kan jeg heller ikke huske, hvad den hedder, men det lyder. Ja. Det var rigtig flot. Og solen var med os. Og så var vi henne på Tatamodden. Hvad hedder det? Tatamodden Kunstmuseum, hvor jeg købte den her bog, så jeg selv kan lave tøj.